Normalt har vi det sådan i matematikken, at vi har nogle sætninger, som får lov til at stå. For eksempel kan man sige, at løsningen af andengradsligninger. Det er jo en sætning. Vi ved, hvordan vi skal udregne diskriminanten, og når vi har udregnet diskriminanten, så ved vi, hvordan vi kan for det første se, om der er 0, 1 eller 2 løsninger. Når vi ved det, ja, så kan vi gå videre, hvis der enten er 1 eller hvis der er 2 løsninger, og så kan vi sætte dem ind i en formel. Og den formel, den skal vi selvfølgelig kunne bevise. Og det kan man jo sige, at vi kan få givet, at det her, det er der nogen, der har et eller andet sted fundet ud af, og nu skal vi så vise, at det faktisk er sådan. En anden mulighed, det er jo rent faktisk, at vi siger, jamen vi ved ikke, vi kender ikke den her formel, men kan vi udlede? Kan vi ved hjælp af en forholdsvis simpel analyse nå frem til det resultat, som vi gerne vil? Og det første, vi lige kan skrive op, det er, at når vi kigger på en andengradsfunktion, så vil jeg normalt skrive den sådan, og det er jo en symbolsk måde at fortælle, at det her det er en funktion, og at den variabel, der indgår i funktionen, er x. Det er altså x, der varierer. Den kan antage forskellige værdier, og så vil den, alt afhængig af hvad det er for en værdi, den antager, tildele funktionen f en værdi. Og vi har så a, som er en koefficient, og x i anden som første led, andet led, det vil så være b gange x, og endelig tredje led c. Jeg mener selv, det er en lidt uheldig måde at skrive funktionsudtryk på. Det her, det kalder vi en polynomisk funktion. Og nomie, det betyder sådan set bare led. Og vi har lært efterhånden nu, at det her, det er selvfølgelig et produkt, der indgår. Et produkt af a og x i anden. Men når vi har et plus eller et minus, ja, så får vi en ledadskillelse. Og det er sådan et led, kalder man en nomie. Og et polynomie, det betyder bare, at der er flere led. Altså det er en funktion, der består af flere led, i det her tilfælde af 3 led. Og derfor kalder vi det andengradspolynomie. Fordi at vi kan se, at det led, hvor den største potens findes, ja, det er i anden. Og derfor er det et andengradspolynomie. Ligeså vel som vi jo kunne have et tredjegradspolynomie, fordi der har vi det led med den største potens af i tredje led. Og det jeg så synes kan være uheldigt ved den her måde at bruge koefficienterne på og tildele det første led A, B og C, det er, at når vi nu går op, ja, så det A, ja, det knytter sig ikke længere til der, hvor der står x i anden, men der, hvor der står x i tredje. Og det kan måske give noget forvirring. Egentlig kunne det være smartere at kalde dem A0, her A1, A2, og så vil den her jo komme til at hedde A3, og så vil de følge. Og det vil man oftest gøre andre steder også. Det er igen det her med at kunne skifte mellem forskellige måder og symbolisere det samme på. Det er altså også noget, vi skal kunne. Det vil vi kigge på i dag, det er den her type funktioner. Man kan sige, at det eneste, der selvfølgelig skal gælde for, at det her det er et andengradspolynomie, det er, at a skal være forskellig fra 0. Hvad hvis a er 0? Hvad vil jeg så have? Jonathan? Så vil jeg have en førstegradslinje, eller jeg vil have en lineær funktion, ikke? Som bare vil hedde b gange x plus c. Og der vil vi jo så normalt skrive a gange x plus b, når vi har det. Cecilie? Funktion, eller det simpleste andengradspolynomie, vi kan lave, er selvfølgelig et, der ser sådan her ud. Det er bare x i anden. Og den laver vi lige her. Sådan der. Og nu bliver det rigtig svært der. Så sætter vi lige den her. Og det er den der. Sådan der. Jeg synes ikke, måske det er så interessant, så jeg skulle gerne kunne gribe den her på en eller anden måde. Den der. Ja, det var ikke den der, den der. Sådan der. Det, der gør den her interessant, det er jo, at den illustrerer samtidig, at hvis det her nu havde været en andengrads ligning,
ja, så det vi gerne vil finde ved en andengradsligning, det er der, hvor funktionsværdien er 0. Og det er den 2 steder her, kan vi se. Det er den dels der, og det er den dels der. Det vil altså sige, at den her andengradsligning, hvis det havde været det, kunne vi se, har 2 løsninger. Hvis jeg havde flyttet den op, så den toppunkt, vi kalder, selvom det her det er et lavpunkt, så kalder vi det stadigvæk et toppunkt, fordi jeg kunne faktisk bare vende den her om, og så ville den bue opad. Det, der gør, om den buer ned eller buer op, det er den koefficient, der står foran x i anden. Hvis den er positiv, ja, så vil den bue nedad. Hvis den er negativ, så vil den bue opad. Og den andengradsligning, vi løste sidste gang, kunne vi se, at den ville have, uanset hvis vi lavede fortegnsskifte på det hele, ja, så ville den få den samme løsning, fordi den ville bare ligge op her og skære x-aksen i nøjagtigt det samme. Det vi gerne vil kigge på, det er jo, at de her andengradsfunktioner kan illustrere mange forskellige ting. Altså, vi har lært, at I har lavet et projekt omkring befolkningstilvækst, og har set, jamen de her kurver kan beskrive en udvikling i befolkningen, enten lineær eller eksponentiel. Så er det også sådan, at der er nogle sammenhæng, vi kan beskrive ved hjælp af andengradsfunktioner. Det er det, I får en opgave med senere i dag. Men det, vi skal finde ud af i den opgave, det er ikke at løse rødderne. Det her kalder vi rødder til en, hvis det er en andengradsligning. Men vi skal rent faktisk finde ud af, hvor har vi den størst mulige værdi af den her. Og hvis det nu har været, nu kunne jeg jo lige, det er måske illustrativt meget godt, jeg skal lige skifte det her, fordi det der er lidt problematisk med det her program, det er, at enten er man i det, der skriver ovenpå, eller også så er man i GeoGebra. Jeg kan ikke have begge to aktive, og jeg vil ændre det her til minus. Fordi så skulle jeg gerne få fuldstændig den samme skæring på min x-akse, men nu fik jeg den bare. Den ligger samme sted på denne måde. Men det er fordi, det jeg egentlig er interesseret i, det er toppunktet. Og det er det, vi skal prøve at analysere lidt på i dag. Den der behøver vi ikke at se på mere, og jeg går herover, og så skulle vi gerne kunne få den der. Sådan der. Se, det passede med, at de lå fuldstændig samme sted. Se, hvad ved jeg om den her? Det jeg er interesseret i at finde, det er det her punkt, der ligger heroppe. Og derfor så er jeg nødt til at lave en analyse. Se, nu kunne jeg lige gå herover, så kan jeg skifte den der. Vi kan jo lige skrive herover. Fordi det er faktisk noget af det, vi benytter rigtig meget i matematikken. Det er, at vi analyserer og siger, hvad er det for en situation, vi har, og hvordan kan jeg så finde ud af noget mere om det, jeg ser på. Jeg kender løsningen fra en andengradsligning. Det vil altså sige, at jeg kender de 2 punkter. Dem kan jeg finde. Løsningen af en andengradsligning, den hedder x er lige med minus b plus minus kvadratroden af d divideret med 2a. Er det ikke korrekt? Det vil altså sige, at det her vil være den fuldstændige løsning, så frem der er en fuldstændig løsning. Det kunne godt være, hvis den her havde ligget nedenunder, så ville der ikke have været nogen løsning. Hvis den lige præcis havde haft heroppe i toppunktet x-aksen som tangent, ja, så ville der have været en løsning. Den her afbildning kan vi se, der er 2 løsninger. Nu skal vi så finde ud af, hvad er det for en af de her, der er hvilken løsning. Vi kan se, det eneste, der er en forskel mellem de 2 løsninger, det er plus minus d. Hvad er den her værdi altid? Jeg kan sige noget om kvadratroden af d. Den er altid positiv. Det vil altså sige, at når jeg har et plus, når jeg lægger noget til noget, hvilken vej bevæger jeg mig så på den her akse? Jakob? Ja, så bevæger jeg, jeg skulle lige sige nej mod venstre. Men det er rigtigt, så bevæger jeg mig op ad den her tangent. Og hvis jeg trækker noget fra, hvad vej bevæger jeg mig så?
Ja, Mathias. Venstre. Den vej. Nedad, ikke? Ja, aksen. Okay, jamen det har vi jo rent faktisk, da vi kiggede lidt på aritmetikken, der kiggede vi noget på, hvordan kan vi have vores talstørrelser præsenteret på en talakse. Og der kunne vi også se, jamen når vi laver addition, bevæger vi os opad. Når vi laver subtraktion, så bevæger vi os nedad. Er det et spørgsmål? Ja, det er bare sådan, jeg Ja. Så derfor kan jeg jo nu allerede sige noget mere. Jeg kan sige, at den her, den kan jeg kalde x2, at den må være lige med minus b plus kvadratroden af d divideret med 2a. Den her over, den kan jeg jo så kalde for x1 divideret med 2a. Og jeg skal selvfølgelig lige huske, hvad er det nu d er? Altså, hvad det hedder. Ja. Dermed I skriver den lige op her. D er lige med b i anden, ja. Ja, minus 4 AC. AC, lige præcis. Så har jeg den med. Okay? Vi kalder den diskriminanten også. Se, hvis jeg nu kigger igen på min afbildning, det jeg gerne vil finde, det er det punkt, der er hernede. Det kan jeg kalde xt for toppunkt. Og det der er så heldigt, det er, at jeg er i første omgang, jeg vil også gerne finde min y-værdi. Men når jeg først har min x-værdi, hvad kan jeg så gøre for at finde min y-værdi? Jonathan? Lige præcis. Og så får jeg min y-værdi. Så hvis jeg først har styr på den, og nu skal jeg prøve at se, hvor ligger den? Jo, jeg ved jo, at afstanden herud til det her punkt, hvor stor er den? 4. Ja, det er tilnærmelse, den er faktisk lidt over 4, men nu er det tilfældigt, jeg har den til hvad? X1. Ja, den er nemlig x1, det kan jeg skrive her. Hvad er afstanden ud til det her punkt? Cecilie? Den er x2. Så kan jeg spørge, hvad er afstanden mellem de to punkter her? Okay, jeg glemte at skrive 2. Lasse? Altså minus b plus der kvadratroden. Nej, det er slet ikke så vidt. Vi behøver kun at kigge på de her x1 og x2. Henriette? Det er nemlig rigtigt. x2 minus x1. Det vil altså sige, at jeg kender nu afstanden mellem de her to. Hvor vil min toppunkt ligge? Hvor tror jeg, det ligger? Hvad er der lidt specielt ved sådan en her? Vi har slet ikke... hvad er det, vi kalder den her type figur? Charlotte? Hvad kalder vi sådan en her? Jonas? Det er en parabel, det er præcis. Hvad er en parabel? Er der noget, vi kan sige om en parabel? Det har vi ikke gennemgået, skal jeg lige skynde mig at sige, men er der noget, hvis vi kigger på figuren, kan vi så ane et eller andet omkring? Det er lidt specielt. Karoline? Ja, så punkter ligger imellem der x2, det er det halvdelen af den form. Hvad får dig til at sige det? Sådan ser det ud, og ja. Ja, sådan ser det ud. Ja. Det er heller ikke forkert, skal jeg skynde mig at sige. Men Jacob, hvad får os til at sige det? Hvis man laver en lodret linje igennem toppunktet, så kan den spejles. Ja, hvad kalder vi så noget? Symmetrisk. Den er symmetrisk, lige præcis. Og det kan vi jo også godt se, fordi vi startede ud med den simpleste andengrads funktion overhovedet. Og der kunne man jo se, at kvadrat, eller hvad kan man sige, 1 i anden, hvad giver den? Det er ikke et trickspørgsmål, jeg vil gerne vide det. Lars, minus 1 i anden, hvad giver den? Ja, den giver også 1. 2 i anden, hvad giver den? 4. Minus 2 i anden, hvad giver den? Hvad giver det? Ja, den giver også 4. Right? Så man kan sige, de kommer jo til at ligge fuldstændig symmetrisk op omkring det. Og på den måde kan jeg så tillade mig at sige, at med den simpleste funktion,
ja, så er der altså tale om, at den er symmetrisk. Det, der sker med de to efterfølgende led, det er dels en parallelforskydning, og dels en forskydning langs en diagonal af andengradsfunktionen. Men kun en flytning, ikke en ødelæggelse af symmetri. Så den er altså symmetrisk. Hvilket vil sige, nu kan jeg da sige noget om, hvor er det punkt henne? I midten mellem x2 minus x1. Lige præcis. Det kan jeg jo så sige, jamen nu må jeg jo kunne udtrykke afstanden, så må xt være lige med, ja først skal jeg herhen til, ikke? Det var x1. Plus, og så skal jeg halvvejen hertil, ikke? For at komme derhen. Så det må være plus en halv gange x2 minus x1. Se, nu har jeg rent faktisk analyseret min situation, og jeg har fundet ud af, hvor ligger mit xt henne. Jeg har ikke givet mig en formel endnu, men rent faktisk, så ved jeg kender værdien for x1, og jeg kender værdien for x2. Og nu kommer alt det, der sådan set er arbejdet i det her. Det er, nu skal jeg have udledt det. Men inden jeg gør det, så tror jeg lige, vi tager bare 2 minutters pause, bare lige sådan for at lige høre det. Der kunne jo være det spørgsmål, at jamen, hvordan kan jeg gøre det her, hvis der ikke er nogen løsninger til anvendelse? Det er i og for sig ligegyldigt, fordi at de punkter, vi når frem til, og det vil I se, det er, at de her kvadratrødder, de ryger ud. Lige nu er det selvfølgelig kritisk, hvis det er negativt. Hvorfor er det kritisk? Jakob? Nej, fordi hvad er problemet? Lige nu er jeg nødt til at forudsætte, at det er positivt. Og det vil sige, at der faktisk er 2 løsninger. Det er ikke sikkert, at det forholder sig sådan, men altså, det er jeg simpelthen nødt til. Vi nåede så frem til, ved en forholdsvis simpel betragtning af at kigge på nogle afstande, at det her må være gældende. Og nu handler det jo sådan set bare om at sætte de værdier for x1 og x2 ind, som vi har. Og det er så det, vi vil gøre. Vi kan skrive, at xt er lige med minus b minus kvadratroden af d divideret med 2a plus en halv gange minus b plus kvadratroden af d divideret med 2a minus b plus kvadratroden, eller undskyld, der var lige en fejl her. Der skulle stå minus her jo. Hvad? Du skal tage meget højt. Den larmer så meget. Ja, den film, vi var det egentlig for tilsat. Ja, jeg lægger den op på... Ja. Så man kan få lov at ja, så kan man med den her lille dialog, det kan godt være, den klipper jeg ud, men ellers så vil det... Altså, jeg har lige sådan et her. Ups, sådan der. Vi skulle have et minus kvadratroden af d, divideret med 2a, og parentes 11. Den er sådan set væk nu, ikke? Fordi jeg er gange med 2. Og så kan vi se her, at heldigvis, så har jeg samme nævner i de 2 brøker. Så jeg kan samle det hele på en brøkstreg. Det bliver minus b plus kvadratroden af d. Nej, det vil jeg ikke. Hvad? Ja. Sådan der. Det. Og så står der minus minus. Hvad giver det? Det var godt. Skov hen og Mathilde. plus. Det giver plus. Så vi får plus b. Og der står minus minus d. Ja, det må jo så give plus kvadratroden af d her. Divideret med 2a. Og vi sætter en parentes.
Altid. Vi fortsætter med den her. Og nu skal jeg snart skifte side, fordi jeg kan ikke huske, om jeg kan scrolle. 2xt. Ja, de går ud med hinanden. Jeg får ingenting ud af det simpelthen. Væk med det. Så står der plus kvadratroden af d. Plus kvadratroden af d. Hvad får jeg ud af det? Mathilde? Jeg vil godt sige kvadratroden d igen. Nej, fordi der står ikke gange. Der står plus. 2. Ja. Okay. Så jeg får 2 kvadratrod d divideret med 2a ud af det her. Er totallet før eller op på? Nej, det er før, det står gange her, ikke? Fordi at der er 1 her, og der er 1 her. 1 plus 1, det giver 2, ikke? Så jeg har 2 af den slags, ikke? Og det indikerer jeg på den måde der. Nu gør jeg lige det, jeg har lavet medførerpilen fint derovre, men jeg skriver altså bare lige et lighedstegn. Det er for lige at få den sidste bid med, så kan vi tage det videre nemlig. Det er, at nu står der bare en brøk her, så kan jeg godt hæve parentesen. Nu står der nemlig minus b minus kvadratroden af d divideret med a plus, og jeg kan se, der står 2 her, divideret med 2. 2 divideret med 2. 1, ja. Og 1 gange noget, det giver sig selv. Det var et dårligt plustegn, det der. Så derfor kommer det til at stå kvadratroden af d divideret med a. Så kan jeg lige se. Kan man komme... Jeg prøver lige det, man kan... Er alle med hertil? Se, det der er lidt af fordelen nu, det kan jeg jo se, at lige pludselig så står der A i nævneren ved begge de her brøker. Det vil altså sige, den kan jeg samle til en. Og jeg tror godt, at jeg lige kan have den hernede. Det bliver ikke så elegant, men der kommer til at stå 2. xt er lige med minus b minus kvadratroden af d plus kvadratroden af d divideret med a. Jeg samlede dem altså på samme brøk. Minus d, eller minus kvadratroden af d plus kvadratroden af d. 0 kvadrat. Den går helt ud med hinanden. Det er ikke engang 0 kvadrat. Det bliver bare 0 i det hele taget. Ja. Så det vil altså sige, at her der kommer der til at stå minus b divideret med a. Så er jeg næsten hjemme. Nu laver jeg en medførerpil her, fordi jeg siger, at jeg er næsten hjemme, fordi det var værdien for 2xt. Og jeg er egentlig kun interesseret i en af dem. Så nu kan jeg skrive, at xt er lige med, den skal jeg jo så dividere med, så derfor kan jeg jo skrive, at lige med minus b divideret med 2a. Det var altså x-koordinaten til mit toppunkt. Den kan jeg finde her. Og vi skal lige huske, at formlen for den her, det er a gange x i anden plus b gange x plus c. Og det er altså a, b og c, der er vores koefficienter. Så det er de 2 koefficienter, jeg skal ind og kigge på. Det vi også kan se, det er, at c-værdien har ingen betydning for, hvor toppunktet ligger. Den indgår i hvert fald ikke for x-værdien. Den indgår ikke i det. Ja. Godt. Vi er ikke helt færdige, fordi vi vil selvfølgelig også gerne kende vores y-koordinat. Så derfor tager vi lige en ny side her. Og så skynder jeg mig at skrive xt op her, mens jeg stadigvæk kan huske den. Det var ikke lang tid, jeg glemte den faktisk igen. Er der nogen af jer, kan huske, hvad xt var? Julie? Minus b divideret med 2. Sådan der. Okay. En anden, jeg lige nåede at få skrevet op på den anden side, det var jo y var lige med a gange x i anden plus b gange x plus c. Og så kan jeg huske, at Jonathan han sagde, at jeg skulle bare sætte den her x-koordinat ind. Så det er jo bare at gøre det, kan man sige. Så jeg kan skrive yt må være lige med a gange parentes minus b gange divideret med 2a, undskyld, i anden plus b
gange minus b. Det er sjovt, den lige gør det der. Men den er stadig pæn. No. Nej, det vil jeg ikke. Divideret med... Det er stadigvæk ikke noget af det der. Sådan der. Divideret med 2a, og så plus c. Det ser ikke særlig pænt ud. Selvfølgelig kunne jeg skynde mig, hvis jeg havde mine talværdier og regne x-værdien ud, og så kunne jeg bare sætte den ind, og så fik jeg det. Men så vil jeg ikke have en toppunktsformel. Så vil jeg bare beregne toppunkt. Og det er jo en formel, vi gerne vil have. En eller anden, vi kan skrive op i en bog, eller ned på vores noteark, og som vi lige kan hive frem i en hurtig håndvending, når vi skal finde toppunktet for et eller andet andengradsproblem. Så jeg vil lige skynde mig at henlede opmærksomheden på den her, fordi vi skal lige have løst lidt af det her. Og der kan vi jo så sige, at den er lige med a. Og så skal vi have den her i anden. Minus b i anden, hvad giver det? Ja. B. Hvad? B. B hvad? Jo, plus B i anden. Ja, det giver bare, ja, eller bare b i anden. Ja, lige præcis. Godt. B i anden her. 2a i anden. Ja. 4A. Ja. 4a i anden. Sådan der. Plus her, og der kan vi jo så gange ind. Det bliver så minus b i anden. Divideret med 2a plus c. Fordi vi skal huske, det fortegn bliver der ikke ændret af lige umiddelbart. Jamen, vi kan fortsætte vores reduktion af det her. Yt er lige med. Og nu kan jeg se, der står a gange noget, der står a i anden. Hvad sker der med det ene af de a'er? B gange b bliver b i anden. Fortegnet bliver der. Ja. Ja, hvad? Ovenover. Ja, jeg kunne godt skrive her, der står a gange. Der var B gange i parentes. Her. Jamen det er gang, jeg skal jo gange tælleren. Og hvis jeg har b gange minus b, så giver det minus b i anden. Ja. Og det svarer på den her nede, Jonas? Ja. Hvad giver det? Det giver så A. Ja, det giver bare et enkelt A hernede. Så der kommer til at stå B i anden, divideret med 4A. Fordi det ene A går ud med det der. Så kan jeg hæve den her parentes, der står et minus herinde. Det ryger herud, så står der minus B i anden, divideret med 2A plus C. Så det jeg nu gerne vil, det er, at jeg kan se, at jeg har faktisk 4 brøker. Det gør jeg sådan lidt trinvis, for at vise, hvad det er, jeg gør. Jeg tager selvfølgelig den bryg med den største nævner, og siger, at det er den, jeg bevarer. Så den får lov til at hedde B i anden. Sådan her. Så skal jeg have forlænget den her. Jamen, der skal jeg heldigvis kun gange med 2. Hvis jeg ganger med 2, både i tæller og i nævner, så får jeg minus 2b i anden, divideret med 4a. Så langt, så godt. Så mangler jeg den her. Den vil jeg også gerne have til. Så der er jeg nødt til at skrive 4a gange c, divideret med 4a. Skal man gøre det igen? Ja, det er jo nødt til, hvis jeg skal have dem på fælles brøkstreg. Fordi nu har jeg lov til at skrive her. Nu har jeg lov til at skrive her. B i anden minus 2, B i anden minus 4,
Der skal stå plus her. Undskyld. Plus 4ac divideret med 4a. Jeg har samlet det hele på en brøkstreg. Så rydder jeg lidt op i det her. Vi er snart igennem her. Så får jeg YT er lige med b i anden minus 2b i anden. Ulrik? Minus b i anden. Ja. For minus b i anden plus 4ac divideret med skal lige have 4 ind her. Skal lige have en viskeklud her. Ja. A. Ikke? Se, minus b i anden plus 4ac, hvad ligner det? Ligner noget, vi har set før et eller andet sted. Det ligner diskriminanten. Diskriminanten, den hedder så bare b i anden minus 4ac. Og her der står minus b i anden plus ac. Hvad kan jeg gøre? Nej. Ikke helt. Hvad kunne jeg gøre? Jeg skal lave det der om til et plus. Hvad? Og jeg skal lave det der om til et minus. Hvordan kan jeg gøre det? Mathias? Det er bare, når du allerede har minus a, det er jo negativt. Og så når du skal plusse det med det der 4c, så du bare... Foran hele det her udtryk. For at få en foretegn til mig. Ja! Jeg kan nemlig skrive den her som minus d divideret med 4a. Fordi så vil det sige minus det giver plus, og minus plus giver minus. Ups, og så stod den der. Så rent faktisk, så fik jeg alligevel brug for min d. Hvad hvis min d-værdi er negativ? Så ved jeg godt, der ikke er nogen løsninger, man kan så heller ikke finde et toppunkt. Ja, Så er det jo ja, så det er fuldstændig ligegyldigt. Så nu har jeg rent faktisk, og jeg tror lige, vi skal have lov til at have en side til. Andreas, hvor vil se ikke? Det er fordi, at hele den her er jo den her op. Og hvis jeg nu skriver minus d, så må den være lige med minus b i anden minus 4ac. Ja, vi skal lige den der ud her. Og hvis jeg hæver den parentes her, så får jeg minus b i anden minus minus giver plus 4ac. Ups, det var lige præcis det, der stod der. Så det er jo bare fordi, at jeg har et begreb, der hedder diskriminant. Jeg kunne godt lade være. Altså, vi kunne slutte her. Det ville være udmærket. Det vil stadigvæk give os. Men vi har en forkærlighed for, i matematikken, at formulere os så kort som overhovedet. Og i det her tilfælde, jamen, der vil vi gerne sige, jamen, når vi alligevel har opfundet et begreb, der hedder diskriminanten, så kan vi lige så godt genbruge det. Men nu fik jeg jo faktisk en plads her, så det, jeg tror ikke, jeg vil ender jo bare ændre farven på det, jeg skriver med. Og så kan jeg nemlig lave sådan en firkantet kasse herinde. Og så kan jeg jo skrive nu, at xt, yt er lige med, og så kommer den hernede, parentes, minus b divideret med 2a, komma, minus d divideret med 4a. Det er altså min toppunktsform. Nu vil jeg... Ja. Kan du finde y-toppunkt at sige minus b i anden
se, går 4A bare ud med hinanden. Nej, det gør de faktisk. Der kan jeg ikke lave en reduktion. Jeg er nødt til at have den ene der. Jeg kan ikke reducere mere på det. Fordi de er jo ikke på den måde lige med hinanden. Jeg har først fundet den her xt-værdi, og så har jeg sat ind, og så får jeg min yt-værdi, altså min toppunkt. Og der indgår de koefficienter. Jeg kan ikke sætte de to på fællesprøve. Det, der var meningen med den her lille gennemgang, det var, at det, I ville gøre til eksamen, det var, at I ville få den her. I ville få resultatet og sige, her har I toppunktsformen. Bevis den. Og så har I sådan set fået beviset først. Det vil sige, der får vi noget, som er udledt. I har fået udledning. Men I kan godt se, at det er logisk deduktivt arbejde, vi har foretaget. Vi har først fundet ud af, jamen hvis vi nu havde to løsninger til en andengrads funktion, eller andengrads ligning, ja, så vil vi rent faktisk kunne sådan på en tallinje finde ud af, jamen i midten af de to, fordi vi ved, at et andengrads polynom er symmetrisk, der må vi så kunne finde toppunkt. Og så handlede det sådan set bare om at finde de afstande. Vi kan lige prøve at rekapitulere. Så fik vi den her, hvor vi havde de to løsninger. Vi havde stillet det her op. Det var rent grafisk baseret, at vi kunne gøre det. Vi kunne så finde xt, og så kunne vi så indsætte det i vores andengradspolynom, og så finde yt. Og så får vi toppunkt. Fint og elegant. 5 minutters pause, og så bliver der en lille opgave i det her. Tak.